Ja, den her koncert, det har været en oplevelse. Det har været en udfordring for alle kormedlemmer. Jeg vil også sige, at det at lære at kende hinanden på en helt anden måde, det er bonus for alle sammen. Og så den tredje ting, det er, at Urban Plan viser sig på en helt anden måde, end vi hidtil har gjort. Og jeg er stolt over det, vi har fået udført, og jeg håber, at alle dem, der har været med, de har nydt det, fordi vi har nydt det. Da vi startede for næsten 2,5 måneder siden, der må vi jo nok sige, at vi tænkte, hvad skal der ske her? Vi troede først, det var sådan en almindelig skønsang, som vi plejer at gøre. Men pludselig så en dag, så tager dirigenten os med på værtshus og siger, nu skal I prøve noget helt andet. Nu spiller vi et stykke, og det skal I så prøve at høre på. Vi hørte det, og så sagde han de forløsende ord, det skal I lære. Der var der godt nok nogen, der tænkte, nu river vi noderne i stykker. Det kan vi ikke klare, det her. En sagde, jeg går sgu hjem og hænger mig. Men vi gav ham en tro på, at vi godt kunne. Det har kunnet. Han er herset med os. Vi har knoklet i 4 gange, 3 gange om ugen, 2 gange om ugen og 4 gange om ugen. Og vi har været idrætspark, vi har været kogehandel og syge, vi har været i Marmorkirken og syge, og ja, vi har sunget hele tiden. Og alt sammen har været en udfordring. Udfordringen, det var jo også i Warszawa. Warszawa, det var jo fabelagtigt tur. Også det at komme i Europaen i Warszawa. Det var ganske fantastisk oplevelse. At få lov at høre en opera i Warszawa, det var også en oplevelse. Og så fik vi lov til at optræde i Warszawa for publikum, som ikke kendte os. Og vi havde en operasang til at synge for os. Og vi så samtidig skulle synge. Og vi sang jo, vi vil jo godt have sunget den her i dag, Kalinka. Kalinka, Kalinka, Kalinka. Men det var da ikke plads til. Men vi sang det dernede på Sæbe. En dejlig oplevelse. Og høre en operasang, tage mellemspillet der og synge. Og nu bare kommer ind, hvor han begynder at synge. Da-da-da-da-da-da. Det var en fabelagt tur. Og det var en god tur, fordi vi fik rustet os sammen, både på den ene og den anden måde. Og så da vi kom hjem igen og skulle synge for offentligheden, for publikum i Urbanplanen, over i Solvangcenteret, det var jo også interessant. Det var godt nok en god tur. Men hvis vi havde en vibrato i stemmen, så var det fordi, vi frøs. Men det var meget, meget sjovt. Og jeg tror også, publikum var glad for det. De så, hvilken udvikling vi har fået. Alene det må jeg nok sige. Og så kronen på værket, det er så i dag. Og jeg må nok sige, at jeg kniv en tårer, da jeg gik ind i salen. Vi havde været der flere gange før. Orkesterprøver, korprøver og lignende. Men da vi kommer ind i salen i dag, så ser alle de mange, der har været. Og de klapper store, der kan. Der havde vi en tårer i øjnene. Og vi vidste, hvad vi skulle igennem. Og de forskellige sange. Og den så kom til det hovedværk, som vi har øvet os rigtig meget på. Ja, så sker der jo det, at lige så snart at sopranen sætter ind, så rejser hårene sig i nakken, og de bliver en tårer, så ved vi, så er vi solgt. Og så sætter vi. Men hele koncerten har givet os et løft. Det er en ting. Men jeg tror også, det er det aller vigtigste, det er, at den er givet ubetalende luft. Hvor vi før har haft negative omtaler, mange gange negative omtaler, fordi der er nogen, der sætter en dagsorden for Urbanplanen. Det kan være 10 mennesker, som ikke er fint ud af det sammen. Så er det jo rart at få en meget positiv omtale. Det har jo altid været sådan, at
at Urbanplan, det har været en eller anden ghetto. Jeg ved ikke, hvad ghetto er. Men jeg føler, at vi har fået noget positivt ud af hele den her ting. Og en tredje ting er, så sent som i dag fik en henvendelse, om man ikke kunne lave samme måde ude til her, og det trænger vi nok også til. Ja, men det må man jo så se, hvordan man kan lave det. Men ideen er fremragende. For at være med i det her kor, og det har rystet mange af beboerne sammen herude, og nogle af de ældre, som har været bange for at gå i området, de er ikke bange mere, fordi nu har de sunget sammen med de unge, og har set, at de er ikke så slemme, som de har gået troet. Og jeg synes, det har været kanon sjovt at prøve det her. Og jeg håber, at koret bliver større end det er nu, og der er flere, der får mod til at melde sig, efter de har set programmet. Fordi det er en oplevelse bare at være med i sådan et kor. Og jo større det bliver, jo bedre er det. Men hvad har I redaktiseret til på skolerne? Tak fordi I virkelig har støttet os og givet at se det her program. Det er takket være jer, at det er blevet sådan en succes. Og mange tak, og jeg er stolt af det, som vi kan præstere her i Urbanplan. At der findes nogle virkelig talentfulde sanger her i Urbanplan. Det er super, og jeg er stolt efter det, vi har leveret i dag. Bang! Projektet her med 13 uger med en fantastisk dirigent, Frans Rasmussen. Det har bare været en kæmpe fornøjelse. Det har givet mig personligt ret meget med i rygsækken til min viderefærd ud i resten af mit liv. Jeg havde en frygt for at stille mig frem over fremmede mennesker og kunne synge. Den kæmpe barriere, der bliver brudt, ved simpelthen at deltage i det her. Vi var omkring 130 mennesker, der meldte sig til en audition nede i aktivitetshuset. Hvad man kan, hvis man skulle. At man så bliver en af de 40, der kommer med. Det er sgu en fornøjelse. Alle har en stemme. Alle har en stemme. Man skal ikke gå og gemme sig. Jeg startede på badeværelset til fester. Jeg har aldrig sunget offentligt før. Og det her, det har givet mig så meget. Jeg har fået nogle fantastiske mennesker som bedste venner. Så for guds skyld ikke holde jer
tilbage. Vær med, når det er, at der er mulighed for det. Det er så meget guld værd for os alle sammen i Urbanplan. Det trækker os alle sammen frem. Rit Bjerregaard sidder over til sådan en arrangement som i aften, som er gået. Det er simpelthen været i verdensklasse. Det er så godt. Det, jeg kan kun lade en anbefale. Kom sådan noget her igen. Spring på. Og mere end 300 mennesker vil være en glæde at se. Det er ikke sidste gang, jeg deltager i det. Super slutningen, hvor vi er måned af hårdt arbejde med vores super dirigent. Så jeg takker ham så meget, eller vi takker ham for hårdt arbejde med os og for beautiful resultat. Jeg var så overrasket, at publikum tager os med glæde. Vi synes, at vi var fantastiske. Og det glæder mig rigtig, rigtig meget. Tak. Vi er så færdige og har fået overstået vores store koncert. Super fed oplevelse. Altså, det er ikke helt gået op for mig nu, hvad det egentlig er, jeg faktisk har været i gang med. Altså, det kommer nok først om et par dage, men kæft, det var fedt. Altså, at høre alle de folk bagefter, der har nydt det. Og, ja, det er helt vildt. Det er sikkert, jeg vil skrive. Altså. Men, så kan jeg jo lige sige skål til jer derude. Det er jo super lejt, det der. Øl, det er vigtigt. Jeg vil lige sige, at nu har vi jo ligesom vist, at os normale mennesker, vi kan gå ud, og så kan vi præstere sådan noget, som vi har gjort over i koncertsalen i dag. Og så Frans jo også siger, at du har, at alle folk har en sangstemme. Det er bare spørgsmål om at få den brugt, ikke? Så kom ud af hundene og synge lidt. I kan jo se, hvor fedt vi har det. Det holder.
Det har været en fantastisk dag i dag. Det er Urbankoret. Stemmerne på opgangen. Og Hørregården og Urbanplanen. Vi har lavet koncert ude eller over i Radiohuset Nye Koncertsal. Og det var en vidunderlig oplevelse. Da vores kor kommer ind, 40 mennesker, så rejser 1800 publikummer sig op og klapper og klapper og klapper. Og de her vidunderlige folk i mit kor her var stolte, glade, ranke i ryggen og vidste, at det her, de skulle præsentere i dag, det var noget, de kunne. Så de var og glædede sig til at aflevere. Og da de hørte, hvordan publikum tog imod det, og da de hørte, hvordan de andre korsanger tog imod det, og orkestret, det store orkester, jamen så blev de jo helt. Det er så afslutningen på mange, mange, mange ugers arbejde mellem mig og pianist og korsanger. Og jeg vil sige, jeg synes, det er fantastisk, hvad der er nået. Det er så en ting, det er, hvad der er nået med hensyn til musikken. Det mest fantastiske, det er, hvad der er nået mellem de mennesker, der har været i kor. De 40 er det, altså så mange forskellige aldre, som man kan være næsten, ikke? Fra 82 ned til 17 år. Alle nationaliteter, alle kulturer. Og vi er endt som en stor, meget, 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 meget varm familie. Prøv det, de andre. Det skaber sproget, vi bruger, korets sprog, musikkens sprog, og meget ofte den klassiske musiksprog. Det er et internationalt sprog til at kitte mennesker sammen. Jeg er stolt af jer. Thank you.
Thank you.